Politiforbundets ferieboliger er udstyret med såkaldte kodelåse. Den femcifrede kode til ferieboligen står på det lejebevis, som du får tilsendt. Koden indtastes, når du ankommer til og forlader boligen, og der skal afsluttes med symbolet åben hængelås for at låse op, og med symbolet lukket hængelås for at låse. Der går ca. 10 sekunder fra koden er indtastet til døren åbner eller låser. Du har i alt 5 forsøg til at indtaste den rette kode, ellers går der 5 minutter, inden du kan prøve igen.